Tusinder og tusinder af danskere har skrevet under på et borgerforslag, der vil forbyde omskæring af drenge. Integrations- og udlændingeminister Inger Støjberg, der står her, ja, hun har rejst en debat om konsekvenserne af fastemåneden Ramadan, så måske er der grund til at diskutere nye grænser for religion i det danske samfund. Det gør vi nu. Dette er direkte fra DR By Debat. Nogle af de spørgsmål, vi diskuterer i aften, dem har vi diskuteret før, og nogle af dem har vi aldrig snakket om tidligere. Men det handler jo altså overordnet om det, jeg lige sagde, nemlig, skal vi have nye grænser, nye principper for, hvad religionen må, skal og kan fylde i det danske samfund. Omskæring har vi diskuteret i nogle måneder. I aften skal vi diskutere de emner med alle de gæster, der står her. Og i mandags, der blev et nyt emne sat på dagsordenen. Det gjorde det af et indlæg i BT, skrevet af Danmarks udlændinge- og integrationsminister Inger Støjberg. Siden har vi diskuteret konsekvenserne af Ramadan. Ved siden af Støjberg, der står fra Socialdemokraterne, partiets integrationsordfører Mathias Tesfaye, som er relativt nyankommet i debatten omkring integration og religion i Danmark. Ved siden af Tesfaye, der står en herre, der har deltaget i denne her diskussion i mange år for de konservative partiets integrationsordfører Naser Khader. Ved siden af Khader, der står en af landets hårdest brandede ateister, kan man sige, Anders Stjernholm. Han fører kampagne mod kristendom, folkekirke og religion som bestyrelsesmedlem i Ateistisk Selskab, og så er han folketingskandidat for Alternativet. På den anden side af midten, der står Lene Nyhus. Hun er forkvinde for det, der hedder Intact Danmark, og hun er i en vis forstand grunden til, at vi står her i aften. Hun er kvinden, der har stillet det her borgerforslag, som altså er på vej mod 50.000 underskrifter. Ved siden af Nyhus, der har vi Nima Samani. Han er jurist. Han arbejder som radiovært på Radio 24/7, og så har han en personlig aktie, det her. Det vender vi tilbage til. Ved siden af Samani, der står Dan Rosenberg Asmussen. Han er formand for det jødiske samfund. Og ved siden af Asmussen, der står Noah Bendali, som er medlem af Nationalpartiet, arbejder som jordmor. Andre gæster kommer til undervejs. Dette er direkte fra DR By, naturligvis debat. I februar begyndte underskriftsindsamlingen til et borgerforslag, der ønsker at indføre en mindstealder på 18 år for omskæring af raske drenge. Derfor har emnet været på den politiske dagsorden. I sidste måned skulle 5 ministre vende spørgsmålet på et lukket samråd, og efter samrådet lød det sådan her fra sundhedsminister Ellen Trane Nørby. Det her er en sag med mange dimensioner. Vi har forsøgt at redegøre over for Folketinget, både de sundhedsfaglige, hvor Sundhedsstyrelsen ikke anbefaler et forbud, og hvor man ikke kan sammenligne det her med kvindelig omskæring, hvor der selv ved de mindste indgreb kan være meget, meget store komplikationer involveret i det. Forsvarsminister Claus Hjort Frederiksen er imod et forbud og siger sådan her. Jeg er personligt imod et forbud, men jeg synes, at den politiske risiko ved det her, den er kæmpestor, fordi vi står helt alene. Vi står helt alene med det her synspunkt. Det er ikke sådan, at det handler om ytringsfrihed, som jo deles af alle, liberale demokratier i denne verden. Men her står vi bare helt alene, og det øger risikoen. Enhedslisten og SF er for et forbud. Venstre og Socialdemokratiet og de radikale er imod. De konservative, Liberale Alliance og Alternativet har meddelt, at deres folketingsgrupper bliver fritstillet i spørgsmålet. Og Dansk Folkeparti kommer med sin holdning i morgen i forbindelse med en forespørgselsdebat. Sundhedsstyrelsen har set på spørgsmålet og finder hverken grund til at anbefale omskæring eller anbefale et forbud imod omskæring. Men både Lægeforeningen og Dansk Sygeplejeråd kalder omskæring af raske drengebørn etisk uansvarligt. De anbefaler, at indgrebet ikke foretages, før drengen er blevet myndig og selv kan sige ja. Lene Nyhus. Flere end 48.000 danskere har skrevet under. Tanken er jo altså, hvis det står til dig, at man skal være 18, så kan man selv bestemme, om man som mand vil omskæres eller ej. Må jeg starte med at spørge dig, hvorfor er det her så vigtigt et spørgsmål for dig? Fordi det handler om den personlige frihed. Friheden til at vælge, hvad der skal ske med ens krop og seksualitet, om man skal bære et religiøst eller kulturelt mærke livet igennem. Så det handler simpelthen om at sikre den enkeltes personlige rettigheder. Og du siger, det, at man tillader omskæring af spædbørn i dag, det strider simpelthen mod vores basale opfattelse af hvad? Personlig frihed? Ja, personlig frihed er menneskerettigheder. Den grundlæggende ret til at determinere selv, hvad man vil i livet, både religiøst og seksuelt og kropsligt. Jeg har ikke noget imod omskæring som sådan, så længe den, der skal udsættes for indgrebet, har valgt det selv. Og det faktum, at der er masser af 100 millioner mænd i verden, der er omskåret, lever med det faktum, at det her det er en årtusind gammel tradition, det får ikke dig til at tænke, at det kan jo tilsyneladende godt fungere. Jo, men det kan det da. Det er der ingen tvivl om. Jeg taler med mange mænd, som er omskåret og glade for det, men jeg taler desværre også med rigtig mange, som er omskåret og kede af det.
Så det eneste, jeg argumenterer for, det er, at folk skulle have valget selv. Simpelthen. Dan Rosenberg, hvis man gennemfører det her, så er det jo altså et forbud, kan man sige, op til 18 år, så kan folk vælge selv. Hvilke konsekvenser vil det have? Hvis det forslag bliver gennemført, som det ligger, hvilke konsekvenser vil det have for jøder i Danmark? Ja, i første omgang, så vil indgrebet så blive foretaget på et tidspunkt, hvor det er langt mere kompliceret og risikofyldt, end det er i dag. Og det er der jo sådan en sundhedsvidenskabelig evidens for, at når foretages, som det gør i jødedommen på 8. dagen, så er det et ret ukompliceret indgreb. Men det er et indgreb, og der vil jeg godt sige, at det jødiske samfund kunne ikke bakke op om, at man skulle fastholde den her tradition, og derfor er imod et forbud, hvis det var fordi, at sundhedsmyndighederne kom med evidens og sagde, at det var farligt. Det er jo ikke min oplevelse, at det her er farligt. Og det må jeg jo sige, hvis det var farligt, hvis sundhedsmyndighederne sagde, at det kan vi ikke anbefale, så kunne jeg aldrig nogensinde støtte at videreføre traditionen. Sådan må det være. Så du siger, der må det være videnskaben, der gør udslaget. Hvis videnskaben kommer ud og siger entydigt, at det her det er farligt, så vil du sige, så er det lige meget, Der er ikke en eneste sundhedsmyndighed i hele verden, som er nået frem til at drengeomskæring. Selvfølgelig, hvis det udføres efter myndighedernes retningslinjer, at man anbefaler et forbud. Hverken danske eller noget andet sted i verden. Lena Nyhus? Ja, altså der må man sige, at der er lægevidenskaben jo vældig uenig, og det er jo også derfor, at lægeforeningerne i Danmark og Dansk Sygeplejeråd osv. er kommet frem til, at omskæring af raske børn er uetisk set i lægefaglig sammenhæng. Det er skadeligt. Man skærer jo simpelthen en kropsdel af, og det er også potentielt farligt. Og der har I jo også haft nogle sager i det jødiske samfund, som har været ganske gevaldigt grimme med komplikationer. Rasmus? Jeg vil bare sige, at etik er én ting. Som læge kan man jo have etik, men det er netop derfor, vi har sundhedsmyndighederne. Det er jo sundhedsmyndighedernes opgave at skelne mellem, hvad der er etik og hvad der er holdninger. Som læge kan man jo også have holdninger. Som sygeplejerske kan man have holdninger. Jeg bliver nødt til at sige, det er sundhedsmyndighederne, der har styr på sagerne, og det er dem, der vurderer løbende på, hvad der sker. Og de er altså nået frem til, at der er ikke den farlighed, som det påstås her. Og det er ikke kun i Danmark. Jeg bliver også nødt til at sige, jeg tror, det blev sagt i indslaget, ja. I Danmark er det jo en tradition, der knytter sig til 2 religiøse minoriteter. Hvis vi kigger på et land som USA, altså vi taler om op mod 60% af drengebørn, der omskæres fra fødslen. Hvis det her var et problem, hvis det her var farligt, altså 60%. Det er jo derfor, omskæringsraterne er styrtdykket i USA de seneste år. I 80'erne var den over 90%, og nu nærmer den sig 50%. Og det er jo simpelthen fordi, der er mænd, der deler deres erfaringer, og der er internettet kommet ind i billedet. Mænd fortæller, de er blevet skadet. Det er kommet frem, at der er børn, som faktisk er så skadet. Nogle har endda mistet livet. Og som sagt, så har I jo haft en barsk sag i det jødiske samfund, som er kommet frem i offentligheden. Men det glæder mig, at du siger, at hvis sundhedsmyndighederne kommer ud og siger, det her er faktisk skadeligt, sådan som alle de danske sundhedsorganisationer har sagt. Hvis det er Dansk Lægeforening, det er Dansk Selskab for Almen Medicin, det er Dansk Sygeplejeråd, det er jordmødrene, det er sundhedsplejerskerne. De anbefaler, at man stopper med at skære i børn. Anbefaler de et forbud? De anbefaler, at man stopper med at skære i raske børn. Forbud? Er vi enige om, de anbefaler at stoppe? Det her handler om et borgerforslag, der skal introducere via lovgivning et forbud. Man skal holde op med at skære i raske børns kønsorganer. Det er det, de siger. Ja. Tilbage til det, som Lena siger. Det er jo etisk. Altså, det er jo et etisk lægeligt udgangspunkt, at det skal man ikke gøre. Overfor det, og det er derfor, det er et politisk valg, det er, at der er også nogle andre hensyn. Der er nogle religioner, der praktiseres, som er helt centralt og vigtigt. Der siger jeg, jamen hvis der var et sundhedsfagligt problem her, så ville vi ikke gøre det. Det der jo er, det er, at der er masser af undersøgelser, også nogle fra de seneste år, der klart fjerner alle de påstande, udokumenterede påstande om senfølger, som du jo nævner her som en grund til. Jeg bremser her engang, Naser Khader. Du siger, at Danmark bør gå foran. Du støtter denne her tanke. Hvorfor det? Hvorfor ser du, at det er rigtigt, at Danmark siger, at vi skal være pionerer på det her område, og sige 18 år, så må man bestemme selv? Altså personligt har jeg haft den holdning, at der skal være en aldersgrænse siden 2004, indtil vores søn Hannibal blev født. For jeg mener, det er et spørgsmål om at veje hensynet til barnets tarv og rettigheder og forældrenes kulturelle og religiøse rettigheder. Der mener jeg, at barnets rettigheder går forud for forældrenes kulturelle og religiøse rettigheder. Nu er der sket det, at vi i Danmark
har skubbet den her debat, i hvert fald politisk, i mange, mange år. Fordi det er ikke en nem debat. Det er en af de sværeste debatter, jeg har været med til. Jeg har siddet i etisk råd og beskæftiget mig med en masse etiske dilemmaer, men det med omskæring, det er en af de sværeste, og derfor har vi ikke været proaktive politisk. Nu er der kommet et borgerforslag, og der er vi nødt til at tage stilling. Og i vores gruppe, der har vi så fritstillet medlemmerne, for der er nogen, der er inderligt for, og nogen inderligt imod. Ikke et forbud med en aldersgrænse. Og så er der nogen, der siger, vi skal ikke være det første land. Og der siger jeg, det er et dårligt argument at sige, at vi ikke skal være det første land. Det vil vi gerne være på klimaområdet. Det vil vi gerne være i forhold til homoseksuelle rettigheder. Der er mange områder, hvor vi gerne vil have den gule førtrøje. Men når det kommer til det her spørgsmål, lad andre lande gå forrest. Det vil sige, altså lige nu, der vil man ikke være det første land. Men om 5-10 år, når der er andre 5-10 lande, der går forrest, så siger vi ja. Og der synes jeg, det er lidt mærkeligt. Vi har set så sent som i denne her uge, det indlæg, som Inger Støjberg skriver i en dansk avis, BT, det går verden rundt. Det bliver udlagt på forskellige måder verden over. Men det er indlysende, altså Carter, hvis Danmark gør det her, så tror jeg ikke, at man behøver en Ph.D. i religionsvidenskab for at sige, så vil der være nogen verden over, der siger, hvor er de religiøst intolerante, der er ikke plads til muslimer. Jamen, det der for mig handler det ikke. Jamen, for mig handler det her ikke om islamofobi eller antisemitisme. Det handler om børnenes rettigheder. Og der er det, jeg siger, vi skal ikke deponere vores demokratiske handlefrihed i hænderne på folk, der ikke kan acceptere vores demokratiske beslutninger. Som Dan Asmussen? Nej, jeg tænker ikke på Dan Asmussen. Jeg tænker på internationalt, for man har henvist til sikkerhedsmæssigt, der er det et problem at være det første land. Vi vil opleve en krise, der er værre end Mohammed-krisen. Og der siger det er ikke det, der skal forhindre os i at gøre det, hvis nu der er et politisk flertal for at gøre det i Folketinget. Så du siger, at vi skal risikere en krise værre end Mohammed-krisen for at kunne gå foran? Jamen, det er jo ikke os, der beder om en krise, hvis vi træffer den beslutning. Nu er det sådan, den politiske situation i dag er, der er ikke flertal for det. Det vil sige, at vi kommer ikke til at træffe den beslutning. Men endnu. Ikke lige nu. Men kommer der nogle andre lande, går de for os. Altså, der er mange, der håber på, at Island og andre lande går for os. Og der vil man kunne se, at Danmark vil også træffe den beslutning, når der er andre lande, der går for. Man vil gerne se, hvordan andre lande bliver. Hvordan reaktionerne vil være over for andre lande, før man træffer den beslutning. Inger Støjberg, hvordan har du det med i omskæring? Jeg synes, det er en ekstremt svær debat. Og hvis man havde været en flue på væggen inde i Venstres folketingsgruppe, så ville man vide, at det tror jeg faktisk har været for os alle sammen. Altså, jeg ender jo også med at stemme imod. Men hvis man lytter til debatten, jo ikke bare her, Nasser var inde på nogle af tingene, men også hos os i Venstre, og i virkeligheden også de overvejelser, jeg selv har gjort mig, så er der jo, som der bliver sagt her, både sundhedsaspekter, der er etisk, der er et sikkerhedsaspekt i det, og der er et religiøst. Og jeg tror... Men hvorfor er du i tvivl? Ja, altså, hvad trækker dig i retning af at sige, der burde være et forbud? Altså, jeg ender med at stemme imod. Ikke? Ja. Og det gør jeg ud fra, for det første, hvis man venter til det 18. år, så vil jeg altså sige, så er der så meget sundhedsfaglig evidens for, at det er simpelthen meget sent og for farligt, og der kan man se, der følger mange komplikationer med. Så tilbage, der står sådan set altså afvejningen, så skal man så sige ja eller nej til det her, og altså, jeg er endt på et forbud, fordi at... Nej til forbud. Ja, altså nej til et forbud. Fordi at for det første, så mener jeg jo sådan set, at der er nogle religiøse hensyn i det her, som vejer ret tungt for mig. Så vil du sige, det er da mærkeligt, når du nu skriver de der ting om ramadanen. Det er da bare forskellen på det her. Og så for eksempel, hvis man diskuterer ramadan-måneder, det er jo, at lige præcis det her, det er jo kun den enkelte. Det er jo ikke samfundet, der på den måde bliver påvirket. Jo, men og det er sådan set det, der har gjort det for mig. Ja, bortset fra, at det er jo ikke barnet selv. Altså, det er jo ikke barnet, der træffer beslutningen. Det er jo blandt andet det er i familien, ikke? Præcis. Det er i familien, men det er jo ikke sådan, at du kommer jo ikke til at mærke, hvis en af de andre herrer her var omskåret. Det er jo ikke noget, der får en påvirkning, kan man sige, på det danske samfund. Men det er en masser af de diskussioner, når vi diskuterer æresdrab, når vi diskuterer tvangsægteskaber, når vi diskuterer burkaer, når vi diskuterer tørklæder osv., så taler vi om tvang. Så taler vi om så er det jo også forældre typisk, der i virkeligheden tager deres ønsker og tager deres værdier og trækker dem ned over hovedet, jeg nær sagt bogstaveligt på deres unger. Og der vil du gerne gribe ind. Men der er jo bare den forskel, så hvis du nu tager et burka-forbud, ikke? Så er der jo den forskel, at man har jo rimelig svært ved at kommunikere med en dame, der går i burka.
Men det har du ikke svært ved at kommunikere med en mand, der er omskåret, kan man sige. Altså, det omstyrter jo ikke det danske samfund. Det kan du bekræfte, siger du. Det er jo ikke noget, der får en påvirkning på det danske samfund. Men jeg vil gerne sige, at hvis jeg selv havde en dreng, så ville jeg nok ikke lade ham om, eller det ville jeg jo ikke, så ville jeg ikke lade ham omskære. Hvorfor ikke? Ja, fordi det strider jo... Jeg er jo opvokset, kan man sige, i en kristen familie, og for mig vil det stride imod alt at begynde med at skære i en sund og rask dreng. Det er Nyhus. Jamen, altså, helt konkret så går det jo ud over det menneske, det her lille barn, som er et lille bitte menneske med fulde menneskerettigheder, men uden evnen til at forsvare sig selv. Han bliver påtvunget en forhudsamputation, et kirurgisk indgreb, på trods af, at han ikke fejler noget. Han bliver frataget sin mulighed for selv at vælge, hvilken religion han skal leve med, om den religion skal manifesteres på hans kønsorganer. Så han bliver udsat for en form for social kontrol, som varer livet igennem. Hvorfor skal hans menneskerettigheder ikke... Nej, det handler om hans muligheder. Det handler om hans muligheder til at vælge sin religion selv. Hvorfor er det den, hvis man nu har en familie, hvis man nu har en jødisk far, ikke? Jødisk forældrepar, der står her med nogle børn, og de faktisk står i en overvejelse omkring det her. Hvis der nu var den overvejelse. Hvis man nu valgte at sige, vi er jøder, vi følger jødedommen, vi køber hele pakken, men ikke det her. Vi lader ikke vores søn omskære, fordi vi er imod. Vil man være dårligere jøder? Men det er jo vores position, at det er op til... Altså, vi mener, at det er en beslutning, der bør træffes i forældrerummet. Det kan man træffe. Men så forklar, hvorfor er det? Altså, hvad er det, omskæringen symboliserer for jer? Hvilken værdi har det? Hvorfor er det vigtigt? Det er jo centralt religiøst ritual, stammer helt tilbage fra Mosebøgerne. Det er pagttegnet mellem Abraham og Gud. Så kan man sige, der er masser af ritualer, som jøderne har slæbt rundt på, som er forsvundet, og derfor er det et fuldstændig legitimt spørgsmål. Hvorfor dog? Jeg må bare konstatere, på verdensplan, jødedom er en international religion, verdensomspændende, der er det et fuldstændig centralt identitetsmarkør for jøder. Uanset om de er traditionelle, ortodokse, om de er kulturjøder, om de er reformjøder. Alle går ind for at videreføre traditionen og imod et forbud. Så hvis man fik som Nasser, hvis vi gik foran, som Nasser siger, at vi skal ikke som pionerland på det her, ville jøder vælge at flytte fra Danmark? Ja, altså det er jo trods alt at sige, at jøder er velkommen, men de ritualer, I ønsker at videreføre, dem kan vi ikke leve med. Så og derfor, det kan jeg jo ikke, det bliver en vurdering. Ja. Men ja, jeg tror unge jøder, der tænker, skal jeg bo her fremover, og siger, der er en intolerance fra lovgivers side, men vil ikke respektere mig. Og derfor handler det for mig jo ikke noget om, Mohammed-krise. Det handler om rummelighed og tolerance over for religiøse minoriteter. Jeg kommer lige med Samani ned og Stig Grenov. Samani. Nima, du er omskåret. Det er Nasser også. Hvordan har du det med... Hvordan det har du ikke set. Det tager vi Nasser på et andet tidspunkt, ikke? Det lyder som noget for 24/7. Nå, Samani, du siger... Hvordan har du det med det? Jamen altså, det er et svært spørgsmål, fordi jeg har det udgangspunktet fint med det. Altså, mit sexliv er fint, og det fungerer dernede. Det gør det. Men jeg synes, debatten den er afsporet, fordi for mig, der handler det ikke om, hvorvidt det er farligt, og det er skadeligt. For mig, der handler det om, hvad jeg potentielt går glip af. Og der er simpelthen noget, jeg går glip af. Jeg går glip af halvdelen af mit forhud på mit mest dyrebare legeme dernede, og der er en masse følelser i det, og hvis vi nu skal blive rigtig intime, så kører forhuden jo frem og tilbage hen over glansen, og det giver en føling, og det giver også en fugtbarhed, eller hvad man skal kalde det, som gør, at man ikke nødvendigvis lige skal finde en glidecreme frem, som man har købt i Matas. Så det er ikke, fordi jeg har et problem. Jeg gad bare godt at vide, hvordan det vil være at have den. Og den mulighed har du ikke, fordi du er blevet omskåret? Ja. Er det noget, du ofte tænker på? Er det noget, der fylder noget for dig? Det er der kommer til at fylde noget, i og med debatten, den er opstået, og jeg skrev selv et personligt indlæg i Politikken tilbage i 2014, fordi jeg ligesom kom til at tænke på det, fordi jeg så nogen, der gik ud eller læste om nogen, der gik ud og beskrev, hvordan, tror han hed Svend Ravn, gik ud og skrev, at han i 40'erne, 50'erne blev mere liderlig af et lækkert måltid mad end tanken om sex eller en lækker kvinde. Så begyndte jeg da at tænke på, om det kunne have konsekvenser for mig. Det har det så ikke haft, og det er heldigvis blevet gjort under ordentlige forhold på Silkeborg sygehus. Gud skal takke lov, men igen, det handler for mig om, at jeg
godt gad vide, hvordan det er at dyrke sex med hele min forhud. Altså man går ind og piller ved en krop, som ikke er defekt. Stig Grenaa, vi lever i et samfund, hvor udgangspunktet er, at vi bestemmer selv, ikke også? Vi bestemmer selv, det er også det Nyhus siger før i virkeligheden. Vi bestemmer selv, vi har rettigheder selv. Jeg vælger selv, så jeg kan gøre næsten, hvad jeg vil. Jeg skal bare være myndig, fordi så kan jeg træffe en beslutning. Er det ikke også det rigtige princip at følge her? Nej, det er det ikke. Fordi i det øjeblik, hvor det er, at man er 18 år, og man så skal til at bestemme, så er livet jo gået. Det er jo det, der er problemet. Det er, at man tror... Det er jo ikke hele ens liv, der er gået, når man er 18. Nej. Det er bare for dig, det er rigtigt, men så har man jo startet livet, og det vil sige, det barnet har ret til også, det er at have en kultur, og have et religiøst fællesskab, et kulturelt fællesskab, nogle relationer, som vi alle sammen har. Også når det er, at vi bliver født ind, vi er danskere alle sammen. Vi kan ikke selv vælge vores forældre, når vi er 18. Vi kan ikke selv vælge, om de skal være rige. Nej, lige, fordi du siger, at barnet har ret til et religiøst fællesskab. Ja, men det er jo ikke barnet, der vælger. Barnet vælger jo ingenting. Barnet bliver bare omskåret. Ja. Og altså, der er ikke noget, der tyder på, at det her, det er, og det kan jeg jo også forstå på det, at det jo sådan set er nogle kroniske lidelser, eller sådan noget, man får, som for eksempel, hvis det var omskæring af kvinder. Her er der bare tale om, at det her, det er et tegn på, at man er en del af et fællesskab. Og det er det fællesskab, vi skal have med. Ja, altså kort sagt, så kan man sige, at jeg er ikke troende, og hvis en person bliver omskåret enten på grund af jødedommen eller islam, så bliver personen taget som gidsel i den religion. Hvis personen så vokser op og ikke tror på den religion, så vil hans penis for resten af livet tro på den religion. Ikke? Og så det kan jeg ikke forstå, hvordan du kan argumentere for, at det er religionsfrihed eller et hensyn til religionsfrihed. Det er det ikke. Det er religionstvang. Det er religionstvang. Hvis jeg ikke husker galt for den udsendelse, der var lige før den her, så var der 70% af amerikanske mænd, som var omskåret. Og det har ikke noget med religion. Det er da bare værre, det har da ikke noget med det at gøre. Når nu siger du, at du er omskåret, så føler du, at du er blevet stigmatiseret på en eller anden måde. Men det har jo ikke noget med det at gøre for så vidt. Problemet med det her er, at hvis vi først forbyder ved 18, eller forbyder omskæring, før man er fyldt 18, så bliver det næste til, at der er en omskæring, der er værre end den fysiske. Og det er den psykiske. Og så går vi i gang med at forbyde over for Jehovas vidner, og så begynder vi at tage barnedåben og alle mulige andre ting, som også har en betydning for os. For jeg vil også gerne klage over, at mine forældre, de havde den og den kultur. Og jeg siger, at man kan ikke lovgive om religion og kultur. Barnedåben, altså det er lidt ligesom... Man tager en som gidsel i ens religion. Det er ligesom for eksempel med tørklædetvang, ikke? Der er man også gidsel under en religion. Lad mig lige tale færdig. Ja. Men du kan tage tørklædet af, du kan bryde ud, du kan ikke tage forhuden på igen. Altså en dåb, den har jo ikke nogen konsekvenser. Du fjerner jo ikke noget fra kroppen. Så det argument, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Og når du så siger, at 70% i USA er omskåret af ikke-religiøse årsager, jamen så er der bare 70%, som kan have den samme tanke som mig. Hvordan det må være at have sex med. Men det argument, som jeg hørte det før, det var, at du følte, at du kom til at blive en del af jødedom, islam eller sådan noget. Men og så siger jeg bare, at der er mængder, der er tusindvis, millioner af mennesker, der er omskåret i Afrika, i USA. Men Stig Grenaa, hvis man forestiller sig, hvis man laver det tankeeksperiment, at man siger, her er der en familie, der ikke er jøder, eller som ikke er muslimer, som går ind og gør det her. Ja. Så ville vi vel have svært ved at forstå det eller rationalisere det, ikke? Nej, egentlig ikke, fordi der er en masse mennesker, der gør det ud fra et sundhedsmæssigt perspektiv, og jeg vil lade det være over til sundhedsmyndighederne, om de synes, det er en god eller en dårlig idé, og det her kan se også fra kanadiske undersøgelser, det er, at de siger, ulemper og fordele, det opvejer hinanden. Jamen altså, jeg kan stadigvæk ikke forstå, altså for mig handler det ikke om, hvorvidt der er 50% eller 3% eller 0,1%, der tager skade af det her. For mig handler det om, at hvis man bare ved, at der er en, der risikerer at tage skade af det her, så skal man lade være, fordi man går ind og piller ved noget, som der ikke i forvejen er noget galt med. Og jeg ved godt, jeg sagde i starten, at det handler om religion for nogen, og for andre gør det ikke. Ja. Men for dem, det så ikke gør, der går jeg så ind og siger, at der handler det om det seksuelle. Lad være med at fratage dem retten til at have sex. Ryggenplads, her kommer Anders Stjernholm og Sørine Godfredsen. Det her er en årtusinder gammel tradition. Der er masser af mænd, millioner af mænd over hele verden, der er omskåret, som aldrig har tænkt på det som kontroversielt. Hvad siger det om os? Hvad siger det om Danmark i dag i 2018, at vi diskuterer det her spørgsmål nu? Det fik vi præsenteret allerede ved det allerførste argument. Så kom det overfra, at det handler om det menneskets personlige frihed. Det er det, som hele den her debat hviler på. Og mit problem med den her debat er, at fordi vi er vokset ind i en epoke, hvor vi ser den individuelle frihed og menneskets ukrænkelige, selvstændige beslutning angående alt nærmest, som en slags ny afgud eller som en ny sandhed angående det at være menneske, så har vi meget let ved at få en folkestemning med os, når man kommer med et forslag som det der.
og ignorere og negligere en meget, meget gammel tradition. Det er det ene, som både var selvfølgelig jødisk, men som kristendommen så konverteret til barnedåben. Men vi har også muligheden for, eller du har muligheden for med det forslag, du har gang i, du har muligheden for at dyrke den forestilling, at det enkelte menneske faktisk i alle henseender former sin egen identitet. Og du har muligheden for at tage den indflydelse væk fra forældrene, som ønsker at sætte deres barn i en bestemt virkelighed. Og ikke kun religiøst, men sætter sit barn i en virkelighed i alle mulige henseender. Sprogligt, kulturelt, selvfølgelig i hvilket land man kommer til verden i. Man former det hver eneste dag. Det er nu. Jamen, vi må være fuldstændig enige om, at selvfølgelig former forældre deres børn. Og det gør de med kærlighed og omsorg og gode værdier, men de behøver altså ikke gøre det med skalpel i underbukserne. Der bliver vi nødt til at sætte en grænse. Jeg synes, du skal holde op med de der men det er formuleringer. det jo. Nej, fordi... Det er jo et kirurgisk indgreb, hvor man skærer i barnets kønsorganer. Jeg er fuldstændig overbevist om, at forældre fra de kulturer, der har dyrket omskæringen indtil nu, de sagtens kan videregive deres allerbedste værdier til børnene uden at skære i dem. Jamen, det kan de godt. De kan videregive mange værdier, men du underkender, hvad det betyder, hvis man er et religiøst menneske, som værdsætter sin kultur højt. Men du ved jo ikke, om barn er religiøs. Prøv lige at lade mig tale færdigt. Og det er jo også folk, der ikke er religiøse, som sætter den her kulturelle skik højt. Du underkender, at den opgave, det er at overføre sine værdier til sit barn, for nogen kan være helt forbundet med ritualer. Og vi lever bare i et land og i en epoke, og i en sekulær, næsten hjernevasket tilstand, hvor vi har mistet evnen til at forstå, hvad ritualer betyder for mennesker. Anders Stjernholm, er det rigtigt, at vi hjernevasket til at glemme, siger Sørine Gotfredsen, hvad ritualer betyder, hvilken værdi de har? Ja, lad åbenbart glemme det her med de platte begreber. Vi er i en tid, hvor der er mere individualisering, end der nogensinde har været før. Og det er jo, som Sørine egentlig er inde på, et spørgsmål om konservatisme kontra progressivitet, og hvor meget man som forældre kan få lov til at bestemme, ens barn skal tage med videre. Og jeg frygter ikke, som Sørine gør, at vi går glip af fællesskab, fordi at folk nu kan vælge deres fællesskaber mere frit selv. Altså, vi vil stadig søge hinanden ved et flokdyr. Og det, der sker, det er, det virker som om, vi brokker jer over, at når I risikerer, at børnene forlader jeres fællesskab for at vælge noget andet. Det er vel i orden? Det er jo ikke mit fællesskab. Jeg er ikke hverken jøde eller muslim. Nej, men det er jo den her religiøse alliance, der ligesom er, hvor I går ind og forsvarer, jamen hey, vi har haft den her tradition, den skal blive ved, fordi så består fællesskabet. Jeg plejer ikke at blive beskyldt for, at jeg er muslimer. Nye fællesskaber. Godt, forresten. Nej, det er rigtigt, hvad Anders siger, at vi lever i en hyper-individuel tid. Og du siger så, du tror ikke, at vi går glip af et fællesskab, fordi at vi er flokdyr. Og jeg vil godt sige, at jeg er meget imod det der med at overføre det menneskelige på dyreriget. For det er rigtigt, at vi godt kan lide at leve sammen. Men det, der adskiller os fra dyr, og som gør os til andet end bare flokdyr, det er netop, at vi kan være religiøse væsener, og at vi kan samles om noget, der er andet end bare dette at skulle overleve og formere os og have tryghed osv. Mennesket er et utroligt raffineret væsen, og det er jo blandt andet, fordi vi har det religiøse instinkt i os. Nogen kan ikke mærke, andre kan mærke. Når vi diskuterer tvangsægteskaber, når vi diskuterer tørklæder til piger, ikke? Når vi diskuterer alle de der spørgsmål, så går vi jo ind og diskuterer også med en idé om, hvad der er det gode liv, eller den frie tilværelse, eller hvad der hører en moderne tilværelse til. Ja. Hvis vi sætter regler op, normer op for, hvordan muslimer skal leve her i samfundet, så kan vi vel også sige, om det der med at skære i et nyfødt spædbarn, som der ikke er nogen grund til at skære i, det må vi godt stoppe. For det første, så vil jeg sige, ja, vi vil gerne have normer, der svarer til et moderne samfund, men også et kristent samfund. Det vil jeg godt holde fast i. For det andet, det er, som Inger Støjberg sagde lige før, hver eneste gang, vi står for et religiøst dilemma som det her, så skal vi gå ind og vurdere hver gang, at dette er et religiøs tradition, som kan indgå i det danske samfund uden problemer. Og det kan omskæring. Men strider omskæring ikke mod kristne værdier? Nej, det gør det faktisk. Nu skal du høre. Det er lidt indviklet, men jeg vil gerne gøre det kort. Det pagtstegn, som omskæringen bliver formuleret som i det gamle testamente, er et pagtstegn, som sker mellem Abraham og Gud, som Stig var inde på. Det er det pagtstegn, som Kristus er selv omskåret, Jesus er omskåret, som selv fører videre. Men fordi kristendommen gør op med de ydre tegn, gør op med lovreligionen, så bliver i stedet for barnedåben indsat som det nye pagtstegn mellem Gud og menneske. Hvordan lyder det her, derfor har vi en barnedåb i dag. Jeg bliver lige nødt til at spole tilbage først, fordi der var en biologisk misforståelse, der blev smidt på bordet af Sørine. Der er ikke noget medfødt religiøst instinkt i mennesker. Det skiller os ikke fra dyrene på den måde. Og nu har vi faktisk også set aber, der kan have form for spirituel adfærd.
Vi er ikke alene i dyreverdenen omkring, at vi kan forestille os eksterne agenter. Vi er bare en meget, meget avanceret primat. Og derfor har vi udviklet alle de her fælles historier, vi også har sammen. Og det er dem, som udvikler sig hele tiden. Vi tager vores traditioner og kutymer op til overvejelse, når vi finder ud af, at de ikke er hensigtsmæssige længere, og så finder vi nye fællesskaber. Det kommer også til at ske igen. Og undskyld, nu glemte jeg nemlig spørgsmålet. Jeg spørger dig når jeg spørger Sørine, at det her må stride mod omskæring, om det strider mod kristne værdier, så siger hun nej, fordi det er overleveret, kan du sige, en kristen tradition, men der har vi smidt, kan man sige, betydning af ritualet, som man har i andre religioner. Den type argument, Anders, hvordan siger du på det? Det er jo teologi. Så det er det skulle da artister gerne vide lidt om. Er nok til at vide, det ikke er rigtigt. Så det er bare det. Men hvordan I har det med teologisk internt? Er det, som jeg siger, ikke rigtigt? Nej, altså jeg behøver ikke at læse hele Bibelen for at vide, at det vil gavne dig. Men jeg tænker, det er også tilladt at blive klogere. Altså, for eksempel i Danmark har vi også lovgivning, der sikrer dyrevelfærd og sådan noget. Og vi tager da forhåbentlig også afstand fra, at man i nogle lande stadigvæk offrer dyr, fordi man tror på en Gud. Men i Danmark, der vil vi gerne tillade at ofre en forhud. Ja, og jeg vedkender mig bestemt også, som de andre også har sagt, det er virkelig kompliceret, og det er de værste emner, vi har i religiøs forstand. Men jeg vil sige, som Inger Støjberg også siger, som Stig siger, og de andre herovre, at så længe at den medicinske argument for at forbyde omskæring ikke er langt mere overbevisende, så vil jeg også sige, så er den ikke stærk nok i forhold til den helt kolossale, gamle, kulturelle skik, som omskæring er, som er det her gamle pagtstegn, og som ville være et kolossalt indgreb. Men det er faktum, Sørine Gotfredsen, at det er en årtusind gammel tradition. Altså, der er en årtusind gammel tradition for, at kvinder ikke har rettigheder. Der er en årtusind gammel tradition for, at kvinder skal tie i forsamlinger. Der er en årtusind gammel tradition for, at kvinder ikke skal stemme. Det er jo ikke en tradition, vi vedligeholder bare, fordi den har været der. Nej, og jeg ved godt, det argument kan ikke bare generelt gælde for alle emner, og derfor så bliver jeg også ved med at sige, at når jeg holder fast ved det her... Kan det gælde for nogle emner? Er der nogle emner, hvor man siger, at tradition i sig selv er et argument? Tradition er ofte et argument. Det vil jeg absolut holde fast i. Det har været en rød tråd i mit liv i mange år. Traditionen er ofte et argument, men i samme øjeblik, at den selvfølgelig enten sundhedsmæssigt ikke er forsvarlig mere, eller, og det er meget vigtigt i de her værdibetændte tider, eller ikke kan forenes med det danske samfund og den danske kultur, så gælder det ikke. Men vi er nødt til at sondre hver gang. Jeg står ikke og påstår, at det er et simpelt svar på alle ærner. Det er hver gang, vi skal sondre. Jeg glæder mig bare virkelig meget over at høre, at hele fløjen herovre siger, at lige så snart sundhedsmyndighederne anbefaler en aldersgrænse, så er de positive. Det kommer de til. Alle lægeorganisationerne er der jo allerede, så det kan jo ikke være mange øjeblikke, før sundhedsmyndighederne også kommer med på det. Dette er, mine damer og herrer, direkte fra DR-byen. Debatten, omskæringsdebatten, den er jo noget, der fylder pludselig i medierne, takket være den kvinde, Nina Nyhus, der står her. Et borgerforslag er på vej igennem systemet. Flere end 48.000, er det rigtigt? Har skrevet under på vej mod de 50.000 underskrifter. Derfor skal politikerne til stilling. Det har de blandt andet gjort her. Og i aften diskuterer vi generelt, hvilken rolle religionen skal have i samfundet. Skal der sættes nye rammer for religion? Det er spørgsmålet. Dette er direkte fra DR-byen. Debat. I søndags kom integrations- og udlændingeminister Inger Støjberg med en opfordring til alle muslimer i Danmark, der faster under ramadanen. I bør overveje at holde ferie. Religionens rolle i Danmark er ofte til debat. For eksempel har Dansk Folkeparti tidligere fremsat et forslag om at forbyde bederum på uddannelsesinstitutioner. Når der er et bederum, så er der mulighed for det her gruppepres. Og det synes vi er ærgerligt, at vi på en offentlig uddannelsesinstitution er med til at opretholde. Det er en idé, som Socialdemokraterne har været åbne over for. Det skal være muligt at tage en uddannelse i det danske samfund, gå på et gymnasie eller gå på et VUC-center, uden konstant at blive påvirket af folk, der siger, nu er klokken altså 11.22, nu skal du med ned i kælderen og bede. Vi kan ikke overlade til alle pædagoger, socialrådgivere, skolelærer at skulle tage alle de kulturkonflikter, der opstår i forbindelse med integration. Her må politikerne træde et skridt frem. I efteråret der aftalte regeringen, Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet det såkaldte tildækningsforbud, der har gjort det ulovligt blandt andet at gå med burka eller niqab i det offentlige rum. Vi har besluttet med hinanden, at i det her samfund, der kan vi både se øjne og ansigt på hinanden, når vi lever sammen. Og det synes jeg faktisk er væsentligt, at man går ikke tildækket rundt, og at vi nu ligesom har taget den værdi til os. Jeg spørger mig selv, om et religiøst krav om at praktisere en 1400 år gammel grundpille i islam kan forenes med den samfundsform og det arbejdsmarked, vi har i dagens Danmark i 2018. Det spørger du dig selv om, Inger Støjberg. Hvad er svaret? Jamen, svaret er, at det kan i hvert fald efter min mening ikke forenes med
at man arbejder fuld tid, at man fuldstændig passer alle de pligter, som man gør, hvis man ikke hverken spiser eller især drikker i løbet af, som det er i den her periode jo nu, hvor ramadanen falder, i omkring 18,5 timer. Alright, så lad os lige prøve at holde fast i det. Du skal ud og se det citatet. Det er en grundpille i islam. Den er 1400 år gammel. Du siger faktisk nu, den hører ikke hjemme, den grundpille, i det danske samfund. Man må gerne praktisere ramadanen. Det må man gøre alt, hvad man vil. Men det jeg sådan set bare opfordrer til, det er jo, at så skal man indrette sig efter det. Man kunne for eksempel holde noget af sin ferie nu, man kunne afspacere, man kunne bytte vagter. Og hvis man kigger på, hvordan man indretter sig i Mellemøsten, så er det lige præcis det, man gør. Altså, vi lever jo i et kristent samfund, og i Mellemøsten, ja, der er det jo så et muslimsk samfund, hvor man selvfølgelig har indrettet sig efter højtiderne der. Og det betyder jo blandt andet, at der jo er lande, der jo sender dekreter ud om, at fra nu af, der er arbejdstiden noget mindre, for eksempel fra klokken 9 til klokken 2, som Emiraterne lige har gjort, at man jo har indrettet hele samfundet efter det. Men det gør vi jo ikke, fordi vi har andre højtider. Så du siger, når vi har også de lyse nætter, hvor solen går sent ned osv., så siger du, i dansk arbejdsmarked i 2018, hvis man følger ramadan-fasten, som den ligger, fuldstændig slavisk, siger du, så kan man ikke fungere på det arbejdsmarked, vi har. Jeg mener i hvert fald, at man kan have meget svært ved det, hvis man kommer hjem om aftenen og først må spise der omkring klokken 9:30, og så må man spise indtil klokken er lidt i 3 om natten. Allerede der, du har forskubbet dit døgn. Hvis du så samtidig så skal møde tidligt næste morgen. Altså, jeg synes sådan set, det giver sig selv. Men det, der jo er temmelig bekymrende i virkeligheden, det er også hele spørgsmålet om, at man overhovedet ikke må indtage væske. Nora Bendali, er det rigtigt? Ja. Er det et problem? Nej, ikke for mig i hvert fald, og ikke for mine omgivelser. Du faster? Ja, prøv at forklare os helt praktisk, hvad betyder det? Hvordan ser en dag ud for dig her i Ramadan? Jamen, en dag for mig ser ud som alle de andre dage. Det eneste, det er, at tempoet falder lidt. Man går ind i sig selv. Man tænker over tingene. Og ellers så har vi en hverdag i min familie, som vi plejer. Børnene skal i skole og til fodbold, og jeg går på arbejde og er til forældremøder og sådan noget. Og jeg er ikke til fare for nogen. Jeg står her. Jeg har fastet i 17 timer. Og jeg fejler ikke noget. Jeg har det godt. Jeg har ikke taget fejl af patienter. Jeg har ikke født med manden i stedet for kvinden. Jeg har ikke taget imod det forkerte barn. Og min chef vil nok ikke have, at jeg holder ferie i 4 uger. Så længe, at jeg kan varetage mit arbejde, og der ikke er et problem. Hvorfor skabe et problem, Inger? Jamen, jeg synes faktisk heller ikke, at jeg skaber et problem. Der må jo ligesom være en eller anden årsag til, at man også i Mellemøsten indretter sig efter det her. Ja. Og det ved du også, at man gør. Ja. Man udsender dekreter om, at nu falder arbejdstiden. Du siger jo selv, tempoet falder lidt. Selvfølgelig gør det det. Ja. Og det gør det jo så også på arbejdsmarkedet. Man yder bare lidt mindre i den her periode. Og det er bare det, jeg spørger mig selv om. Er det så ikke bedre, for eksempel bytte vagter, afspacere noget, holde noget af sin ferie? Altså prøve at indrette sig på den måde. Jeg mener ikke, at vi skal lovgive om det. Fordi man har ret til at udleve de religiøse traditioner, som man nu ønsker i Danmark. Vi har religionsfrihed. Men jeg mener faktisk, at det er helt relevant at indlede en debat omkring det her. Og netop, altså, når man ikke præsterer fuldt ud, fordi det siger du også selv, tempoet falder lidt. Ja, men hvad er forskellen så på, når jeg har en 12-timers eller en 16-timers vagt, hvor jeg ikke får noget at drikke eller spise, fordi der er travlt? Er det så ikke til fare for patienterne? Jeg nægter simpelthen at tro på, at når man er på arbejde i 12 timer, at man så ikke tager et glas vand. Det nægter jeg simpelthen at tro på. Det kan jeg godt love dig, det passer. Så den sidste vagt, jeg havde, der en 12-timers vagt på fødegangen, der tog jeg imod 3 børn. Og vi havde så travlt, at dem, der skulle hjem, de fik ikke lov til at gå hjem, fordi der blev født børn. Det kan jeg sagtens forstå. Sådan kan det jo være nogle gange, men at man slet ikke engang kan drikke et glas vand. Eller spise, eller gå på toilettet. Hvad er forskellen? Det er det ene. Det andet er, at jeg har kollegaer, som er etniske danske. De holder en kur, der hedder 5-2, hvor de faster 2 af dagene. Er de så til fare for patienter? Og de må drikke alt det væske, de vil. Bare der ikke er kalorier. Nogle gør ikke meget. De må drikke alt det vand, de vil. Og det er jo det, der er forskellen. Men jeg vil gerne spørge dig. Har du hørt om et problem i Danmark? Har du hørt, at nogen er kørt galt? Har du hørt, at nogen har skåret det forkerte ben af en patient på grund af ramadanen? Har du nogle faktuelle beviser, i stedet for at slynge om med ting, der ikke passer, så skulle du måske... Jeg kan sige, at jeg får masser af henvendelser i de her dage, både fra sundhedspersonale, fra
lærere, fra rengøringspersonale, fra buschauffører, som jo selvfølgelig siger det, du også gør, at tempoet falder. Og at man jo ikke er slet så klar. Det er klart, at hvis man går i 18,5 timer i 25 graders varme, det er henvendelser, der kommer og man efter, ikke får noget at drikke. Det er henvendelser, der kommer efter, du har skrevet indlægget, efter debatten er blevet rejst. Hvilken baggrund, hvilken videnskabelig, faktuel, faglig baggrund havde du for at skrive indlægget, da du skrev? Jamen, hvis du kigger til Mellemøsten for eksempel, så er der lavet masser af studier, der viser, at der er problemer. Hvis du kigger til Danmark, så er der lavet et studie, mig bekendt. Det kan godt være, der er lavet flere, men der er i hvert fald lavet et, som siger det modsatte. Det er Bente Klarlund, hun har været meget ude med det studie. Det er så et studie, og det synes jeg faktisk er rimelig væsentligt at fremhæve. Det er et studie, der er lavet på helt raske unge mænd, der faster i 14 timer, og det hun ligesom siger, det er, at der er ingen, der besvimer. Nej, det håber jeg sandelig heller ikke. Da du skriver indlægget der, da det bliver bragt i mandags, der skriver du det på baggrund af, at man i Mellemøsten indretter sig på bestemte måder, og så siger du, fordi det i Mellemøsten er sådan, at man tager nogle hensyn og indretter sig på den måde, så må der i Danmark være et problem. Altså, lad mig sige det sådan, jeg antager, at for det første, hvis man lever i et samfund, hvor man jo har afholdt ramadan i 1400 år, og har indrettet sig efter det, så er det jo nok, fordi der er noget om snakken. Og når der bliver udsendt decideret dekreter om, at nu går vi ned i arbejdstid, når der bliver lavet studier i Mellemøsten om, at det er farligere i trafikken, så antager jeg faktisk, at en muslim i Mellemøsten reagerer nogenlunde kropsligt som en muslim i Danmark. Hvad tror du, at der vil ske ved arbejdsstyrken, hvis nu er vi cirka 300.000 muslimer, og måske er det 250, der faster? Hvad tror du, det vil betyde for arbejdsstyrken, hvis vi alle sammen holdt ferie på samme tid? Ja, men jeg taler også om at bytte vagter. Altså, danskere holder jo ferie og bytter vagter i julen. Det gør vi i forvejen. Det gør vi i forvejen. I min branche er der nogen, der siger, jamen jeg tager en nattevagt i stedet for at tage en dagvagt. Det gør vi. Men det, jeg ikke forstår, det er, hvorfor du skal blande dig. Vi løser det jo selv. Vi er jo ikke små børn. Vi kan jo selv tænke. Rykker plads her, så kommer Wasim Hussein ned og Nasser Khader ned. Må vi høre en gang? Du rykker plads. Wasim Hussein, kan det være, at der er et problem her? Kan det være, at der er, selvom man ikke kan finde de store historier på det, og selvom vi har nu set arbejdsgivere gå ud og fortælle ministeren over de sidste dage, der er ikke noget problem. Måske er der et problem i det sekund, vi tillader os at tale om det. I det sekund, vi bryder tabuet, så kommer historierne frem. Det er det, ministeren i virkeligheden siger. Ja, men altså, det er den sædvanlige måde at køre det på, med at der er ikke rigtig noget andet at skrive om. Der er måske nogle andre problematikker, man skal gøre, og så finder man et eller andet, der handler om islam og handler om muslimer, og så kører debatten, og så går det bare i selvsving. Altså, og så går de danske medier bare ud, og så er det bare islam, muslimer. Sameksistens.dk har lavet en analyse i 2016, der handler om, at 307 artikler i 2016 blev bragt, der handlede om islam og muslimer. Og ikke andet. Og det var uden at tage debatredaktioner med, uden at tage kulturredaktionerne med. 307, 50% næsten af det indholdet i de artikler. Det var politikere, der talte om det. Det var ikke engang muslimer. 9% var fageksperter. 16% var muslimer. Hvad er anledningen til ramadanen? Har man jo altid observeret, at muslimer i Danmark også gjort. Hvorfor lige sætte det på dagsordenen nu? Ja, fordi det er ramadanmåned, for eksempel, så det vil jo være et rimeligt godt øjeblik at gøre det på. Og fordi jeg rent faktisk mener, at det er en vigtig debat at tage, fordi det har en påvirkning for det øvrige samfund, og vi er jo lidt inde på det førhen, ikke også? At der er jo forskel på, om der er religiøse skikke og traditioner, som man holder inden for familien, eller om det er noget, der påvirker resten af samfundet. Og når det påvirker resten af samfundet, og når man har min holdning til, hvordan Danmark skal se ud om nogle år, så er det sådan set vigtigt. Det er jo et samfund, hvor vi har, jeg ved ikke, hvor mange medier. Det er et samfund, hvor vi kender hinanden. Det er et samfund, hvor alle mulige historier kører på sociale medier. Man kan jo ikke påstå, jævnfør hvad Wasim siger, man kan ikke sige, at der ikke har været opmærksomhed på islam og integration de sidste 15 år. Hvis det var noget, der påvirkede 300.000 muslimer i Danmark, hvis det var noget, der påvirkede 10.000 af muslimers arbejde med dårligere kvalitet, med ulykker selvfølgelig, ting og sager, tror du ikke, vi ville have hørt om det? Jeg kan bare konstatere, at nu siger du selv, tempoet falder i den her periode. Vi kan se studier fra Mellemøsten, vi kan se, hvordan Mellemøsten indretter sig, muslimske lande indretter sig efter ramadanen. Og så synes jeg sådan set, at det er rimelig vigtigt også at tage den debat herhjemme, fordi det er jo ikke 10 muslimer, der gør det. Du siger, at du anslår, der er jo ingen, der ved, hvor mange der rent faktisk faster. Du anslår, det var et stort temmelig mange. Du sagde 250. Det er mange, og det er måske også for mange. Men altså, det ved jeg ikke.
Men det er i hvert fald så men mange, vi er så et det land, hvor vi har påvirker. religionsfrihed. Ja, netop. Og det er vi også har derfor, du frihed til den at ret faste, du vil. eller lade være. Det er jo noget, vi selv bestemmer. Det synes jeg Naser ikke, Khader. I som politikere skal bestemme Og eller lovgive om. jeg siger bare, at man skal tage hensyn til det. Naser Khader, Tak for dit hensyn. Jeg tror ikke, det er et hensyn. Har vi i Danmark i dag et problem med, at et stort antal af de muslimer, der observerer ramadan, ikke kan gøre deres job ordentligt? Altså, det har vi ikke tal på. Udgangspunktet, det er jo det, der sker i den muslimske verden. Altså i den muslimske verden, der indretter man samfundsindretning i forhold til de religiøse højtider. Der arbejder man jo ikke hele dagen, men arbejder halvdag, sover siesta, og så bryder man fasten. Og vi kan ikke komme udenom, at den muslimske verden, også i Jordan, hvor du har opholdt dig, der er faktisk lavet studier om, at under ramadan, der sker relativt flere trafikulykker, nabostridigheder, skilsmisser. Det kan vi ikke komme udenom. Jamen, det er lavet i Jordan, det kan du ikke bare... Jeg kender ikke til de undersøgelser, men det, jeg kan forholde mig til, det er, at fordi det her... folk, når de ikke har... Altså, når man faster 1 dag, eller 2 eller 3, det er en ting. Men det er en hel måned, hvor man også har søvnmangel. Og hvis man faster de der mange timer i sommermånederne, jamen, så kan det komme til at påvirke ens arbejdsevne. Ja, prøv at se, det her, altså, de mennesker, der føler, de muslimer, der faster og føler, det er et problem for dem, de lader være. Ja, de mennesker, der føler, okay, ved du, jeg kan ikke overskue det her, de bytter en vagt, og de holder ferie. Jeg kender folk, der holder ferie. Folk i min familie holder ferie. Jeg kørte så sent nu her, da jeg kom til studiet her, der kørte med en taxachauffør, han var muslim. Han sagde til mig, han ikke fastede. Han fik migræne. Så jeg sagde, det giver da god mening. Du skal da ikke have nogen, der har hovedpine hele dagen. Nej. Så de folk, der løber ind i de her problemer, de prøver allerede selv. Det, der er min pointe her, meget centrale pointe, det er, det her, det bliver bare det sædvanlige. Der er ikke andet. Vi har så mange andre ting, vi kunne fokusere på i Danmark. Der er problemerne med skat. Og hvorfor i alverden bliver vi ved med at købe togansat på bredder, når de aldrig virker? Altså, du ved, der er så mange milliarder af ting. Ventelisterne vokser og vokser. Men det mest syge problem, vi kan få øje på, det er altså, der er nogle muslimer, der ikke har spist og drukket. Det er, hvor der bare... Og så går medierne helt seriøst. Altså, og det her, medierne går bare i selvsving over det her. Inger Støjberg har bare skrevet et indlæg. Og det har skrevet det samme i 2013. Jeg skrev det, jeg mener. Jeg skrev det i 2013, der var ikke den samme reaktion. Nej, det er stadig siden 2013. Det er fordi medierne jeg skrev det i 2013, der var ikke den samme reaktion. Hvad er det, Naser? Hvad tænker du, Inger Støjberg har, som du mangler? Jamen, jeg er omskåret. Men vi løser problemet selv. Prøv at høre, vi er jo voksne, og vi kan tænke selv. Jeg gik ind til min chef og sagde, nu kommer ramadanen. Jeg vil gerne have en feriedag. Jeg havde gemt min chef 6. ferieuge til ramadanen. Så jeg har en feriedag, en dag om ugen plus weekend. Det vil sige, at jeg finder selv på en løsning, fordi jeg vil ikke have, at min fasten skal gå ud over mit arbejde. Så jeg kan ikke forstå, at I skaber et problem, når det ikke er et problem. Det ikke at skabe et problem. Jamen, du har fundet den løsning. Og det har mange, ligesom mig gjort. Det er fint nok. Ja. Men helt ærligt, jeg vil ikke lade mig operere af en kirurg, der har fastet i flere timer lige i slutningen af vagten. Jeg vil ikke flyve med en pilot, der har fastet og ikke har fået hverken vand eller... Vil du lade din kone føde med mig, når jeg har fastet? Om jeg vil lade min kone... Føde med mig, hvis det var. Hun kom på hospitalet, hun skulle føde, og jeg fastede. Nu er det ikke aktuelt. Vil du føle dig tryg ved det? Altså, jeg vil føle mig tryg ved dig, men det er jo generelt, når vi taler om det, så er det... Jeg vil ikke føle mig tryg ved nogen, der ikke har spist eller drukket en hel dag, der laver noget, der ligesom en opererer eller det gør jeg også. Jeg opererer med til kejsersnit, og jeg laver fostervandsprøver og moderkageprøver, og jeg scanner gravid, og jeg har ikke et problem med det. Og patienterne er trygge. De føler sig ikke utrygge ved at faste op. Mange ved det. Jamen, det er jo ikke dig, der er problemet. Problemet men det er nogen ligesom mig, I skaber et problem om. Og mig, det er sådan nogen, der ser ud som mig. Sådan også, Carter. Det, jeg siger, det er, i den muslimske verden, der indretter man sig, der er man faktisk meget mere pragmatisk, end man er blandt muslimer her i Vesten. Ja. Her er man meget, meget mere firkantet. Dernede, altså her, der beder man på klokkeslæt, og man gør tingene på en firkantet måde. Jeg kender mange, jeg har rejst i 21 af de 22 arabiske lande. Når folk arbejder og studerer hårdt osv., de samler alle 5 bønner og tager dem sammen, når de kommer hjem. Der er meget mere pragmatisme, end der er blandt muslimer. Det er ikke alle, der gør sådan. Jeg har fødevagter, og mine kolleger har aldrig set mig bede.
Fordi hvorfor skal de se det? Det er et privat anliggende. Har jeg tid til at bede min arbejdstid? Jamen, så gør jeg det, hvis jeg har mulighed. Hvis ikke, så gør jeg det derhjemme. Alright, Rykkeplads, her kommer Anders Stjernholm og Mathias Tesfaye. Gulvet, Tesfaye. Hør en gang. 300.000 muslimer, ikke? Lad os nu sige, at det her er et stort problem. Lad os sige, at der sker fejl. Lad os sige, at der sker ulykker. Lad os sige, at der er lavere kvalitet, og det hænger sammen med ramadanen. Sådan er det. Hvis det er sandt, Tesfaye, hvorfor ved I det ikke? Du er ordfører på det her område. Hvorfor ved I ikke alt om det her? Jamen, jeg tager som en selvfølge, må jeg indrømme, at der ikke sker flere fejloperationer eller utilsigtede hændelser, som er det begreb, vi bruger i sundhedsvæsenet. Fordi hvis sundhedsmyndighederne lå inde med oplysninger om, at der i ramadan-måneden skete mange flere fejloperationer, så synes jeg jo, det er en skandale, at vi ikke har fået det så at vide for længst. Så hvad tænker du, da du læser Støjbergs artikel? Jamen, så tænker jeg, kan det virkelig være rigtigt? Altså, hvis jeg blev rullet ind på en operationsstue, og jeg så, det var en læge med pakistansk baggrund, og han fandt skalpelkniven frem, så ville jeg da tænke, kan det virkelig være rigtigt, at hvis han har fastet, så er der en større risiko for, at det er en fejlagtig operation? Det tror jeg simpelthen ikke på. Men nu skal politik jo ikke handle om tro. Det kan man gøre i kirken. Så derfor har jeg bedt sundhedsministeren om at fortælle mig, er der flere utilsigtede hændelser? Er der flere fejloperationer? Fordi jeg vil gerne medgive, hvis svaret er ja, så synes jeg, det er et lidt slattent udgangspunkt fra Støjbergs en opfordring til at holde ferie. Så skal vi da gribe langt mere kontant ind. Men hvis svaret er nej, så synes jeg, Inger, at så bør du overveje at trække den der opfordring tilbage, som bare har skabt usikkerhed og utryghed i det danske samfund. Jamen, altså ikke overraskende, så er jeg jo simpelthen ikke enig med dig i det. Fordi helt ærligt, Mathias, hvis du går i 18 timer uden at drikke vand, og der er 25 grader varme, som der er nu, påvirker det dig? Selvfølgelig. Nå, og de gange, jeg har arbejdet sammen med muslimer på stilladser, har jeg arbejder. altid sagt til dem, at de skal ikke sidde der og tørke, de skal altid drikke noget vand. Men det, der er spørgsmålet, Men er det er, i din kronik, der efterlades man med det indtryk, at der er usikkerhed i busser og i sundhedsvæsenet. Og der vil jeg bare sige... generelt i samfundet, og så nævner jeg nogle eksempler, du og det siger er for blandt andet eksempel, de her. Og så er det bare, hvis man er en passager, der stiger ind i en bus i de her dage i det danske samfund, og man kan se, at nu er det en kvinde med tørklæde, der kører bussen, så synes jeg, du er regering, du er minister, du er ikke en eller anden debattør, der skyder fra hoften. Du siger som regering, hvis du sætter dig ind i sådan en bus, så kan du ikke føle dig helt sikker. Det synes jeg ikke er helt rimeligt at gøre, uden at kunne underbygge det med noget som helst. Altså, jamen, man kan jo underbygge det med, at man i Mellemøsten indretter sig anderledes. Man kan jo underbygge det med studier fra Mellemøsten. Vil du have, vi indretter os, at en muslim i Danmark er helt anderledes bygget kropsligt, end man er i Mellemøsten? Vi plejer, ingen af os to, Inger, vil jeg sige, ingen af os to plejer at underbygge vores politiske argumentationer med henvisning til undersøgelser fra Katar. Vi plejer at lige trække nogle tal fra de danske statistikker, ikke? Men lige præcis her kan du måske faktisk godt, i og med, at der har det været en tradition igennem 1400 år. Men skulle vi ikke undersøge det? Men du siger virkelig du opfordrer ministeren til at gøre enten eller, ikke? Altså enten at gå ud og skaffe det faglige grundlag, og så tage et andet end det, du kalder et slattent udgangspunkt, eller også at trække den her opfordring eller mistænkeliggørelse tilbage. Ja, hvis der kommer et svar fra sundhedsministeren, som viser, at kurven knækker opad med fejloperationer, så vil jeg sige, så har vi nogle helt anderledes alvorlige problemer. Og så er det ikke noget med opfordringer til at holde ferie. Så skal vi jo gribe ind politisk. Så skal sygehusledelserne eller regionsrådet... Og hvis de tal ikke kommer, så mener du, at ministeren skal trække den her... Ja, fordi så forstår jeg ikke, hvad det skal til for. Så er det bare utryghed og usikkerhed. Så lad os forestille os, at statistikken kommer, og undersøgelsen viser den, du efterlyser før. Den viser, at nej, der sker ikke flere fejl. Der kan ikke føres evidens. Hvad så? Men altså, det jeg bare vil sige, prøv at høre, hvor mange læger er der? Altså, vil det slå igennem i statistikken? Det ved jeg ikke. Men hver eneste fejloperation er der et kæmpe stort problem, hvis det er det, vi taler om. Men det der er en del buschauffører og taxichauffører. Dem er der mange af. Ja. Produktiviteten er der lige så stort et problem. Du siger selv, at tempoet går ned, og produktiviteten det var ikke tempoet på arbejde. Jeg siger tempoet derhjemme. Så alle andre steder end lige når man på arbejde, så... Nej, derhjemme der er vi gået ned. Vi prioriterer nogle andre ting, fordi det er en hellig måned. Det er det, jeg mener med, at tempoet falder. Og så vil jeg sige med hensyn til i Mellemøsten, at de drosler ned, og de kan gå til siesta og sådan noget. Hvis nu vi krævede det som muslimer, sikkert ramaskrig, du vil jo brokke dig igen. Hvis jeg sagde, at jeg forlangte en siesta på mit arbejde. Jeg lige opfordrer dig til at bytte vagter, ikke? Men det har jeg jo gjort, men det er jo ikke nok for dig. Hvad er problemet så, hvis du Anders Stjernholm, så lad mig høre en gang her. Hvad tænker du, da du så Inger Støjberg skrive den artikel?
Og jeg tænkte, det håber jeg ikke, at nogen vil bede om min mening om det der. Nej, det gør vi nu. Jamen, jeg er glad for, at det ikke er et forslag, for det vil jeg heller ikke mene, det er tid til at lovgive om, medmindre der foreligger data, som Mathias også nævner. Altså, jeg ser det som, endnu en gang skal vi til at drøfte en given tradition, en given vane i vores samfund, og finde ud af, om den er hensigtsmæssig eller ej. Og det lyder da glimrende, at folk allerede nu tager deres forbehold, når de er ude i de her faste måneder. Så jeg håber på at regne med, at der ikke er noget problem. Og så kunne det måske bare være det. Men pointen er jo, Støjberg siger, efter hun har skrevet det indlæg, Anders, så kommer reaktionerne. Det er det, du siger. Så henvender folk sig. Så fortæller de historier, som du ikke ville være kommet til kendskab. Jeg ved jo også, at I havde et debatprogram på P1 her den anden dag, hvor folk også ringede ind og sagde præcis de samme ting. Jeg deltog ikke, det gjorde Markus Knudt, og folk ringede ind og sagde de samme ting. Jamen, hvis vi begynder at blive klogere på, hvad det har af konsekvenser, så er det jo glimrende, hvis vi så har noget at lovgive ud fra. Som udgangspunkt har jeg den tillid, at det har voksne mennesker forhåbentlig selv styr på. Der, hvor jeg synes, ramadan kan blive problematisk, det er, når de er børn. Når man hører om børn i 3. og 4. klasse, der skal hen til håndvasken for at spytte ud under timerne. Men så er det her vel ikke selv, Anders, men Stjernholm, altså I er et parti, Alternativet er et parti, som det vil være rigtigt at sige, I synes generelt, at der bliver talt for dårligt om muslimer i det danske samfund. Jo. Okay. Så kan man vel sige, her er der et eksempel på, at Støjberg skriver noget, som så er kontroversielt, vækker en voldsom debat. Hvis der nu i halen af det kommer nye oplysninger frem, så er det vel meget godt. Så er det vel ikke et problem at sætte det her til diskussion? Det synes jeg heller ikke. Det, der kan være et problem, det er, at det er Inger, der gør det. Det her med, at du er minister, og så bringer du sådan noget her på bane, der ved vi jo sådan set godt vel alle sammen, det er okay, at det har Inger også gør, hvis det ikke var Inger, der gjorde det. Det er det, du siger. Det er Alternativets politik. Jeg synes, der er forskel. Aha. Jeg kan mærke, at jeg er ikke den eneste, der synes, at der er en forskel her på, hvem det er, der bringer det på bane, og hvor stort en diskussion det skal blive. Så du siger, man må... Det forstår jeg simpelthen ikke. Du siger, man må gerne bringe det på banen, men det må ministeren bare ikke gøre. Clement, for helvede da. Det er det, du siger, ikke? Et eller andet sted, ja. Okay. Altså, det er et spørgsmål om tid og sted og position. Kunne det sted være virkeligheden? Er det i virkeligheden, det du siger? Sig igen. Jeg siger, kunne det sted, du siger et eller andet sted, ja. Kunne det sted være virkeligheden, Anders Stjernholm? Ja, det er det, du siger, ikke? Ja. Ja. Hvor langt er vi nu? Hvorfor må ministeren ikke rejse den debat? Ministeren må godt. Spørgsmålet er bør. Altså, fordi Inger ved godt, hvad der sker, når du bringer sådan en klum. Okay, Nasser slapper åbenbart afsted med, du en større palaver bagefter. Men vi ved godt, hvad det er, der sker her. At så starter den her debat, samtidig med, at vi allerede har en omskæringsdebat, der er svær nok for os i forvejen. Så jeg synes ikke, det var tid og sted nu. Altså, jeg er for, man kigger på traditionerne, men der er tid og sted, og den her lyder det jo også til, at de mange muslimer allerede er opmærksomme på selv. Støjberg? Så svære emner, der påvirker det danske samfund, dem skal vi udskyde. Hvis det påvirker det danske samfund, som Mathias også er inde på, så er der selvfølgelig grund til at gøre noget ved det. Og så I snakker om os hele tiden, dag ud og dag ind, konstant. I snakker ikke med os. Nej, Martin, jeg prøver at vende mig til dig hele tiden. Jeg har godt set dig gøre det. Du er også fra Alternativet, det er lidt noget andet. Men prøv at se, I snakker konstant om os. Det tæller ikke for så meget, når det er Alternativet. Men næsten alle de politikere, der bliver citeret, altså, det er jo ikke sådan. Venstre og Dansk Folkeparti. Det er jo ikke sådan. Det handler jo kun sådan set om, prøv her, vi står og siger, ligner vi nogen, der er ved at falde sammen? Vi har ikke spist det 17-18 timer. Jeg griber dig, hvis du falder. Altså, du er ikke bange for at køre i bil med mig, hvis jeg kørte bilen og førte bilen? Det håber jeg da godt nok ikke, for jeg føler mig pænt frisk, det kan jeg godt love jer for. Så vi er ikke i fare for, at der sker noget som helst. Vi finder ud af tingene sammen. Hvis du lyttede til os, snakkede med os først, og ikke sagde en masse, og bagefter kommer og sagde, nu har vi faktisk besluttet det her, så må vi hellere høre på det. Ligesom med burkadebatten, 90% af alle interviewede, det var politikere, og når man ikke interviewede muslimerne, det var efter, man havde vedtaget lovforslaget. Så tænkte man, lad os lige høre, hvad de siger. Altså, helt ærligt. Jamen, grund til at lige reagere, det er, fordi jeg har hørt det argument et par gange. Men altså, der er kommet et par 100.000 mennesker med en anden religion til vores samfund. Og vi skal finde ud af, hvordan det skal fungere på en måde, hvor vi ikke giver køb på nogle af de værdier, vi synes, der er meget vigtige i det danske samfund. Og derfor fylder islam og muslimer rigtig meget i den politiske debat i Danmark. Og jeg synes ikke, det er rimeligt at sige... For meget. Jamen, jeg medgiver, at den fylder meget. Ja, tak. Og den fylder meget, fordi at det skaber kultursammenstød, kulturkonflikter, som vi skal forsøge at løse i fællesskab. Og det er ikke en diskussion, der hører til jer eller til os. Det er vores fælles samfund, og vi er nødt til at kunne diskutere det her sammen. Minister. Og det er ikke illegitimt, at politikere, der repræsenterer befolkningen. Det fylder meget, fordi mange er bekymrede for, at det kommer til at ændre det danske samfund i væsentlig grad.
Og det synes jeg sådan set er helt i orden at sætte til debat. Jeg forstår det. Jeg ønsker men dit eget ministerium viser, en rapport fra dit eget ministerium fra 2016 viser, at indvandrere og efterkommere af disse, hvis de er muslimer, så er det cirka 80%, de synes, demokratiet er fantastisk. Hvis de er kristne, så er det cirka 84%. Det er nogenlunde det samme. Men hvis de er buddhister, så er det 73%. Altså, det er jo større problem med buddhister. Mine damer og herrer, det blev det sidste ord i aften. Det var det. Vi ses i øvrigt kl. 22, hvor det skal handle om verden efter Brexit. Tak for aften.